Jeg er Helle. Jeg er Line. Og den her gang, der har vi vores nyhedsvideo for januar, februar. Normalt plejer vi at lave en om måneden. Men vi har haft travlt. Og specielt har jeg været væk i mange weekender. Ja, og så har jeg lavet noget i weekenderne, fordi du ikke har været. Ja. Så det har været sådan meget hverdag, at vi har måttet filme og lave lidt videoer. Og man er også træt i hverdag. Ja. Måske når det bliver sommer, er vi mere... Så får vi mere solenergi. Lad være med at gå i seng før 9. Er det dig, der gør det? Ikke mig, Line. Det er ikke sådan, at man har fuldtidsarbejde, vel? Altså. Nå, men hvad har vi lavet siden sidst? Jeg synes, vi har lavet meget og meget, som også har haft andre ting at gøre. Vi plejer lige at gennemgå, hvad for nogle videoer, vi har lagt op siden vores sidste. Så det er lidt af en ramse, er det? Jo, så vi har lavet en playthrough. En spilgennemgang af Skynet. Ja. Det er super hurtigt lille strategispil. Det er et sjovt spil. Mm. Og så har jeg vel lavet en unboxing af Teotihuacan og Dice Settlers. Jeg sagde bare to, fordi vi har lavet to unboxings. Ja. Så har vi også lavet en spilgennemgang af Endeavor Age of Sail. Mm. Et spil, jeg overraskende godt kunne lide. Ja, du blev faktisk overrasket af det, og du kunne virkelig se. Jeg tror, jeg fik udfordret mig selv så meget i hjernen, at jeg ikke havde noget imod at spille det. Ja. Hvor at de andre lange spil, hvis man ikke får brugt hele hjernen, så dør man altså hen undervejs. Jamen, det er... det kan man godt sige, Line. Men faktisk så er det dem, jeg har præsenteret dig for, som det her Pandoria, og dem har du faktisk godt kunne lide, at de er lidt længere spil. Mm-hmm. Så, Nej, jeg snyder hjernen, jeg kan ikke lide. Men normalt har du været mere til de lidt hurtigere spil. Yeah. Men Jeg kunne godt lide det. Vi skal spille det igen. Det skal vi, når vi får tid. Det er nok mere det, Line. På søndag. Der har vi overhovedet ikke tid. Nej, det har vi sikkert ikke. Fordi der skal redigere. Ja, fordi vi skal jo... Nå, skal vi ikke lige komme tilbage her? Vi kommer tilbage til det andet bagefter. Det var et fantastisk spil også, end det var Age of Sail. Og så har vi unboxet Between Two Castles of King Ludwig. Mad King Ludwig. Det er også et vildt langt navn, det spil har. Vildt. Ja. Ja, jeg manglede bare et. Og så var der nogen, der havde forespurgt, om vi kunne lave en visning af vores alle de spil, vi har. Samling. Ja, samling af spil. Så det lavede vi en video af også. Huskede vi de her spil? Ja, det gjorde vi. De blev sat over i den her reol lige nu. Det kunne vi da ikke have. Og så spillede vi også Volt, som er et spil. Ja, det er et spil. Det er robotter, hvor man programmerer og sådan noget. Det er også et sjovt spil. Ja, og det er også et meget hurtigt spil. Ja. Og det kan hurtigt blive kaos i det, når man skubber hinanden ud af programmet og bruger sin kort. Mm-hmm. Hvem vandt? Vi vandt vist en hver. Jeg vandt. Nej, du ved ikke, hvad er fint. Vel? Nej, det var faktisk ikke. Nå, du kan ikke huske det. Jeg er en god af dem. Nå, og så, så lavede du en video, du var ude. Ja, jeg var på en weekendtur med tøserne i sommerhus, hvor vi havde en forlænget weekendtur, og der spillede vi noget, vi har spillet 14 forskellige spil, og det lavede jeg lige en video på, hvor jeg gik igennem de spil og fortalte lidt om. Og Danmark blev verdensmester i håndbold om søndagen. Og jeg havde fødselsdag på et eller andet tidspunkt. Det havde du. Jeg ved ikke lige helt, hvor det ligger i alt det her. Nå jo, det ligger der. Ja, men vi havde lige stået en unboxing. Vi lavede en unboxing af Stomp. Ja. Og så spillede vi Ghosted. Mm. Der var det min fødselsdag. Det var det. Og det var jo et lidt specielt spil for os. Ja. Og det er også et lille hyggeligt spil. Og så på Valentin, der spillede vi Fog of Love. Ja, og det er en dansk designer, der har lavet det spil. Og det er også et hyggeligt. Det er to personers spil, hvor du har en romantisk historie, du kører. Hvor du spiller kort og læser op. Det er meget anderledes. Det er ikke et almindeligt Euro Worker Placement spil. Eller bank hinanden i hovedet. Bygger karakterer op. Ja. Og det. Så skal vi til England. Til Birmingham i slutningen af maj, starten af juni. Der er UK Expo, Board Game Konference. Brætspilskonference. Det skal vi have første gang. Ja, det bliver super spændende. Glæder os vildt meget. Men allerede her på lørdag, der skal vi også noget lignende. Ja, allerede på lørdag fandt jeg ud af. Ja, det troede. Det er meget hurtigt. Skal vi en tur til Aarhus til Brætspilfestival, og vi kommer om lørdagen i år. Ja. Men den går allerede fra om fredagen til om søndagen. Så. Og vi er der fra morgen til aften. Ja, vi satser på at komme derover ved en tid-tiden, så vi er der fra starten af. Så det glæder vi os rigtig meget til, og vi har i hvert fald to venner med os. Vi skulle have haft en tredje, men hun kunne desværre ikke få fri fra arbejde. Sådan kan det nogle gange gå. Sidst. Hmm?
Ja, det var skilt lidt meget, fordi der var, ja, 2 måneder. Men du har selv ikke hjemme, altså du har set alle weekender. Nej, jeg har haft rigtig sidste fire weekender, og jeg har bare været, nej, det har været sindssygt. Jamen, ja. Men så fordi du har lavet noget, så har jeg altså også været noget. Men meget af det har heldigvis også været ude at spille brætspil. Ja, det er meget godt. Ja, du har spillet med dine venner. What do you mean? Og det dårlige selskab. Især den der meme, den var altså rimelig sjov. Ja, men den har jeg ikke fået prøvet. Det er dig, der har spillet den med dine venner. Så den må jeg have til gode. Nej, du må ikke være med. Du må ikke være med. Du skal have dit eget spil. Ja. Fantastisk. Nå. Og lige i øjeblikket, der er jeg godt i gang med at lave video til Tehuitihuikan. Tehuitihuikan. Hun har arbejdet meget på det. Ja, men det er ikke det nemmeste ord. Nå, jeg snakker ikke, jeg snakkede om videoen. Nå, ja, det er også det. Den har hun arbejdet meget på. Ja, den er jeg i gang med. Jeg er i gang med, jeg har lavet optagelser, i gang med at redigere, og skal også lige optage lidt mere, men den tager lige lidt tid at lave. Mm-hmm. Og så har du afsluttet et spil. Ja, jeg har fået afsluttet Shatterstone. Mm-hmm. Det var et kampagnespil, og vi har spillet det i over et år. Men så har jeg til gengæld startet på 2 nye Legacy-spil. Med en gruppe har jeg startet Ares End Legacy op, og med en anden gruppe, der spillede vi lige her i går, Betrayal Legacy, som også er et Legacy-spil. Og det er ikke mit kopierspil, det er en anden, det er en Vinds kopierspil. Nå, ja. Hvad med det? Det sættes. Ja. Mm. Ja. Ja, og det, jamen altså, Ærens End, vi fik noget, der nåede vi 2 runder, og jeg var helt, hvornår skal vi spille igen? Jeg synes, det var super fedt, og det samme med Betrayal Legacy. Mm-hmm. Også et fed oplevelse. Jeg tænker, at jeg lige har spillet det en gang mere, så laver jeg nogle impressions af de spil, og fortæller lidt om dem. Ja. Og Line, vi skal faktisk også slutningen af den her måned, der skal vi også på en weekendtur. Ja, vi bliver faktisk 4 mødre og 3 døtre, mm-hmm, der tager på tur, så 7 tøser. Det er slutningen af marts. Ja. Fordi så, vi kommer hjem på søndagen, og så om torsdagen, der rejser jeg. Og så er du ikke en hel måned. Ja. Ja, det er det. Mm-hmm. Så du har så heller ikke haft noget at lave de lille hyggekorner? Nej, det har jeg ikke. Nej. Det skal jeg gøre. Hvad er det nu, vi lige snakker om? Jeg har i hvert fald... Du har nogle 2 idéer. Til der 2. bliver nok filmet. Ja. Når jeg lige får tid. Sat sig på. Vi har ikke tid i weekenden. Nej, vi skal jo til Aarhus. Ja, og så søndag redigerer. Ja. De bliver filmet. Jeg finder tid. Inden du tager til... Inden jeg rejser. Inden du rejser. Vi ser, hvor mange der kommer ud af det. Ja. Ja, ellers så går det nok lige. Ja. Og ellers, ja, så har der faktisk været en, der også har forespurgt noget live-udsendelse. Og det ved jeg ikke, om det er noget, der er nogle andre, der også har interesse i, at vi skulle lave. Du er sådan lidt loren med det, Line. Jamen, jeg ved ikke, nogle gange er jeg lidt spontan. Så ja. Kommer jeg til at sige et eller andet, og det er bare mega random. Og det er måske, fordi jeg ikke sige det. Jeg tror godt, vi kan leve med det, Line. Tror du godt det? Ja, det tror jeg godt, vi kan. Men ja, jeg undersøger det i hvert fald lidt og ruder lidt med det. Prøver at finde ud af, hvordan det virker. Ja, det overvejer vi lige. Du kan lave det. Jeg skal nok undersøge det. Ja, så kan jeg stå sådan halvt i døren og overveje, om jeg skal have med eller ikke. Så det var lidt om, hvad vi har gået og lavet. Har lavet en masse ting og fået spillet en masse spil. Ja. Og lavet en masse andet også. Men har du nogen legacy, du spiller for tiden, eller som du har spillet og har synes rigtig godt om? Og hvor lang tid har det taget? Ja. Det bliver altså ned til livet. Det er du nysgerrig for at vide. Ja. Og jeg er i gang med lige at undre mig her. Ja. Nu undrer jeg mig faktisk. Er det 3 år? Snakker vi en weekend? Snakker vi? Det kan godt være, at der er nogen, der lige tog sådan bare et par weekender. Eller lidt hvis man har en spilgruppe, hvor man spiller en gang om ugen, så kan det også gå lidt hurtigt. Er der nogen, der tager 3 år eller sådan? Ej, det tror jeg ikke, Line. Det finder vi ud af. Ja, måske. Jeg tror det. Men det var det for os. Mm-hmm. Håber, I har spillet en masse spil. Tak fordi I så med. Hej.